Jo. Morten, Okay, hvorfor kan jeg ikke finde ud af at forsvare mig? Morten, har du lavet din opgave overhovedet? Fordi der er nogen eller noget, der ikke har lavet deres opgaver. Jeg tror, det er dig. Jeg har lavet min opgave. Okay, seriøst. Hvis I gerne vil se mig lave... Okay, kom alle sammen. Nej! Nej, hvem er det? Nej! Shadys, vil du forklare? Jeg løber rundt sammen med Sami igennem hele gamet. Og jeg løber derop med Sami. Hvad? Jeg er så Og så forvirret dør lige nu. Sami. Nej. Prøv, jeg ved det ikke, om Mr. Spyplan, han smed skraldet ud. Jeg ved det ikke om Morten, fordi Morten, han er snot forvirret. Og du var den eneste person, der var nærmere det samme. Jeg er ked af det, Shady. Jeg har løbet rundt med Sami igennem hele gamet. Helt seriøst. Shadys, du var der også derhen ved Okay, skærmen. nu siger jeg bare lige noget. Hvordan skal det kunne være mig? Fordi at... Jeg løb seriøst langt. Jeg var på vej væk, da Robin blev dræbt. Nej, Sammy. Så Lasse har jo set mig løbe væk, og jeg var overhovedet ikke i nærheden af livet. Så det er enten mig eller Shadys. Den ligger på Shadys, ved dig. Den ligger seriøst på Shadys. Ej, Shadys, Det jeg er kan seriøst seriøst ikke være skuffet. mig. Jeg er skuffet over dig, Shadys. Morten, jeg er skuffet! Nej! Men Hvad sker der for, at du ikke dræbte mig?